Ladies and gentlemen, are you ready? Copenhagen, are you ready? Boxing fans, let's get this party started. Coming to the ring at this time, the fighting pride of Tulsa, Oklahoma, USA. He is Alan Sweetness And now, ladies and gentlemen, making his entrance to the ring, Copenhagen's favorite fighting hero, the three-time world champion, the Viking warrior, Mikael Kessler! That is the pure one-punch power of Alan Green. I've been there, but I'm still there. I'm here, and I'm ready on Saturday. Yeah. You better make sure you bring it on Saturday. Don't break your ass in half. I saw his last fight. You better do better than that. The predator or the prey? I've been right there, Mr. Damon, and come again, Mr. fighters with their respective national anthems. First the USA and then Denmark. And here are special guests to sing both anthems. Please welcome
Mr. Bo Christian Jensen. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming. And the rocket's red glare, the bombs bursting in air, came proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Ladies and gentlemen, this is the moment we've all been waiting for, as Team Sauerland is proud to present, in association with Energy Denmark, the main event of the evening. 12 rounds of boxing for the vacant, prestigious WBC Silver Light Heavyweight World Championship. Sanctioned by the Danish Boxing Federation, President Michael Seemann Hansen. World Boxing Council Supervisor in attendance from the United States, Juan Sanchez. The three judges at ringside scoring this bout on the 10-point system from Canada, William Boudhou. From England, Victor Laughlin. And from Belgium, Daniel Vandeville. And inside the ring, in charge of the action at the bell, World Championship veteran referee Ian John Lewis from England. And now, the officials are ready. The fighters are ready. So for the thousands in attendance and the millions watching around the world, from Copenhagen, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Heading out of the red corner, wearing red with white, official weight, 77.9 kilograms. This United States National Gold Glove champion now has a record of 31 victories as a professional, including 21 knockouts and only 3 defeats. He is the fighting pride of Tulsa, Oklahoma, USA, Alan Sweetness.
fighting out of the blue corner, wearing black with red, officially weighing 76.7 kilograms. As a professional, 44 victories, including 33 knockouts with only 2 defeats. From Copenhagen, Denmark, presenting the 3-time super middleweight champion of the world, the Viking Warrior, Mikael Kessler. Officers, I suppose you both in the dressing room, and by not command at all times. Both of the rules, got your heads, put them punches up. Now shout Blake and Blake clean. And remember, i disse fantastiske omgivelser, hvor verdensstjerner som Mike Tyson, Carlos Monzon og danske topboksere som Tom Box og Johnny Bredahl har kæmpet her i parken på Østerbro. Ja, der skal vi i gang med endnu en historisk fight. Opgøret mellem Alan Green i de røde bukser og Mikkel Kessler. Mikkel Kesslers første kamp i letsværvægt. Efter næsten et års pause skal han se, om han kan komme tilbage til den verdenselite, som han sad solidt på indtil mødet med Joe Calzaghe, hvor det hele begyndte så småt at smuldre. Kesslers parole, den hedder tempo, slag fra alle vinkler, evigt pres, overblik. Han er efter min mening hurtigere end Alan Green, men han skal passe på Alan Greens forfærdelige venstrehug. Den er længere, den er hårdere, og den kommer langt udefra. Godt, Kessler. Godt dybt arbejde for Mikkel. Blev ved med lidt pres på Green fra starten. Jeg har set flere Greens kampe. Han elsker at styre kampen og hader, når der bliver lagt pres på ham. Første omgang for Mikkel. Masser af overblik. Tempo. Rammer næsten efter behag. Hurtigere. Flot benarbejde. Derind, Mikkel, du har fat i ham, selvom Green har længere arme, så har du ham med venstre jabben, når du kommer udefra. Helt som jeg havde forventet, Mikkel hurtigt. Han er også åben. Han er åben. I den grad åben. Nej, Mikkel smiler. Han ned. Han blev ramt. Og der bliver talt. 2'en chance, blev væltet. Og så hårdt med det venstre hug. Green. Og på dig selv, Mikkel. Bevæg dig. Du ved med at bevæge dig. Væk, ren og hæng på ham. Hold fast i ham. Mikkel fanger Green, der også fanger Kessler. Green ryster på hovedet. Slet ikke medtaget af Kesslers af. Puha. Barsk første omgang. Det er det, hvor er det? Det er det, Green. Det er det, der. Der kommer højre hånden derinde og rammer Kessler. De er fuldt op af venstre. En højre til, der kommer venstren. Og en dyb venstre, næsten nede ved leveren. Okay, you okay now? Okay. Der er slet ingen tvivl om, der skal tælles over Kessler her. I want you to fake this motherfucker. Start faking him, not just stand there. You gotta move to the left. Left, left.
He's standing in the middle, that's why he hit. Efter en lovende start i de første to minutter, en ordentlig øretæve til Mikkel Kessler. He does that jab, you can hit the right hand, just dump your head to the left. Okay? Seconds out, round two. Jabbet. Han har problemer med Greens lange, lange arme. Specielt det venstre jab fra Green og fyldt op af venstre hugge. Jeg synes, det er jo typisk i boxing, lidt at læse for Green. Jeg ved, at gå venstre, men man kan ikke komme ind med højre rigtigt. Green dækker så godt. Ghost Dog, spøgelseshunden, står der på hans bukser, også kaldet Sweetness. Det var ikke meget af i den behandling, han gav Kessler i slutningen af første. Ligger det dybt den venstre hånd fra Kessler. Selvom Green ikke er helt af natur er lidt svær vægter. Han bokser tit på det, der hedder catchweight. Det er også det, han gør i aften. Så er han altså alligevel med lidt længere rækkevidde end Mikkel. Dominerer i høj grad med det venstre jab, men slår det for langsomt, synes jeg. Pres, der hviler på Mikkel Kessler. Det er en kamp, der skal vindes. Selvfølgelig kan han sendes tilbage i supermændvægt og forsøge at give ham nye chancer der, men det bliver mere end svært at bevare troen på. Men han er der, Mikkel, nu. Venstre hånden ind og taber fuldstændig højre på rækken, der han springer den ind. Okay, I want you to count to five. All right. Put the gasoline on. Okay, listen, Michael. I want you to do whatever, you know, you're doing okay, but you're waiting a little bit. I want you to jab him, double jab him, fake him more. Yeah. Fake and jab. And then he's trying to catch you with the right hand. Yeah. You got to step to your left when you throw the jab. You can stay in the middle. Okay. So right now, I'll change venstre her for Mikkel, okay? Men som vi kan høre Jimmy Montoya, træneren, sige, så vil jeg have, at du skal dobbelt jab ham. Du rammer ham med et enkelt jab, og så venter du. Du skal følge det første jab op med et ekstra jab, et dobbelt jab, og så bliver der plads. Det er ikke nok at låse ham med et slag. Og det var som op med et slag. Stadig et jab. Kom så med dobbelt jab, som Montoya efterlyste. Og for der var
amerikanske ringhjørne bliver der optaget, at Green han skal benytte sine bil bedre. Han står for stift for låst. Han bliver i ringens midte og styrer begivenhederne. Alan Green. Først Mikkel, og så dobbeltjabbet, som en tøj efterlyste. Men han har svært ved at komme forbi den lange venstre hånd, der hele tiden er en trussel. Og igen, glimrende, højre uppercut, Green i venstre, og følger op, Mikkel, pres ham nu, sådan, og igen, ind og pres ham, sådan, Mikkel, sådan, Mikkel ovenpå igen, men han tager chancer, glimrer paraderne. Rammer paraden for Green. Højt til hovedet, og så en dyb venstre, Mikkel. Kom, tak. Og så fylder du op. Ja, han er kommet godt igen, Mikkel, her. Adam Green virker langsom og stiv i øjeblikket. Men altid, hele tiden farlig med det venstre hook, der ligger og lurer derude. Mikkel sætter tempoet ned her de sidste sekunder. Jabbing, but go to the left. Right now, I want you to use the rhythm. And then you open him up and do the high chop. Engage, you ain't got to engage in anything. Right. Shoot that jab to his body, too. Let him feel it. Okay? Let him feel it, baby. Now, you done felt the power. He couldn't even try. He couldn't do nothing with that. Nice deep breaths. Okay? Breathe for me. Breathe good. Loosen up a little bit. Loosen up, relax. This guy is nothing. Og det, som Jimmy Montoya siger, det er, du er smartere end ham. Gå ind og jab ham. Jab ham med venstre, og så går du til venstre og følger op med højre. Og i Greens ringhjørne, der blev der sagt, at han, ja, han var låst og lidt at læse. Fire omgang. Åh, der var den! Bingo! Bingo! Mikkel Kessler er ren! Mikkel Kessler er verdensmester igen! Fantastisk! Et mega slag! Efter Green, efter min mening, var foran efter de to første omgange, kom Mikkel tilbage i tredje omgang, og så huggede han til. Mikkel er VBC's sølvverdensmester og er klar til nye store opgaver. Men Alan Green er voldsomt medtaget, ramte hovedet på vej i kanvassen og er helt, helt uklar. En barsk afslutning, en modbydelig afslutning, en uhyggelig afslutning, men Mor Kessler herhen og lykkes til søn. En fantastisk afslutning med Mikkel Kessler, der i den grad er genfødt. Han var i gulvet i første omgang, Mikkel Kessler, og her i fjerde, der gik han ind og afgjorde det hen. Vi skal hen og se, om Alan Green er til stede. Det er han.
Ja, det er skånsomme billeder, vi får her. Ingen grund til at pinsle rundt i Green er meget, meget svært nedtaget. Og her kommer afgørelsen. Begynder at blotte sig. Bingo, siger den. Kan den være med at ren? Fuldstændig klokker ind til kæben. Et vinderslag, et verdensmesterslag. Et slag, der kan sende Michael Kessler ud i de helt store kampe igen mod Chad Dawson. Bernard Hopkins, som han vil, den gamle dreng. Og de skulle høre parken herinde. Alt koger. Det er glemt nu, at Alan Green fik den forfærdelige medfart, han har. Han er ved at være klar igen, hvis han overhovedet aner, hvad der er foregået. Det, som Alan Green havde fået besked på, det var, at han skulle gå forbi Michael Kesslers jab hele tiden. Kom forbi Michael Kesslers jab. Det lykkedes i tre omgange næsten, men i fjerde var det slut. I første omgang havde han Kessler i gulvet. Her kommer afgørelsen. Finder. Og bum. Fantastisk set af Michael Kessler. Fantastisk. Prøv at se åbningen. Han drejer den. Hele venstre hånden hugget drejer han udenom. Rammer fuldstændig perfekt. Går lige ind i den og blotter sig. Ja, jeg kan kun tage hatten af. Tillykke, Mikkel. Det var fantastisk. Efter at have været gulvet i første omgang. Det er... Jeg tager hatten af for Mikkel. You're the champion, man. I told you, baby, siger Jimmy Montoya. En Mikkel Kessler, som er gået helt op fra 76,2 kilo og til i dag på en vægt på 76,7, altså et halvt kilo op. Vi skal huske, at vi arbejder på en såkaldt fixed vægt. Og Adam Green, der sagde, at han var presset for meget ned i vægt i de sidste kampe. Hans normale vægt er 85-86 kilo. Og der har han været presset langt ned og helt ned på 79 kilo. Og en fantastisk indsats. Der er altså langt, når man ligger og vejer 85-86 kilo til hverdag, som Adam Green gør, og så skulle gå ned på 79,9. Men lad være med at sige, at Green har lavet sig pine for meget. Han er en mand, der meget, meget ofte har bokset på cats, såkaldt catsvægte, og på også bokset i supermellemvægt. Så han er ikke den store letsværvægter, som man snakker om. Michael Buffer hen og trøste. Mikkel boksede ham fuldstændig rigtigt. Alan Green må ikke få lov, aldrig få lov at lave presboksning. Når han laver presboksning og styrer med sin venstre hånd, så er han livsfarlig. I alle de kampe, jeg har set, når han selv bliver presset, så tøver han, så bliver han rådvild, så ved han ikke, hvordan han skal forsvare sig, og så dækker han sig dårligt. Kampleder Louis hen og siger tillykke. Ja, det er en ren formsag for Michael Buffer, der skal sige farvel med nederlag til en af sine landsmænd. Ladies and gentlemen, the end comes at 17 seconds of round number 4. The winner by knockout victory. And now, the WBC silver belted light heavyweight world champion, the fighting pride of Copenhagen, the Viking warrior, Mikael. Endnu en gang er Kessler tilbage.
Mange gange er han blevet afskrevet. Efter Calzaghe-kampen blev han afskrevet. Efter, efter Andre Ward-kampen i Oakland, hvor han bestemt også, efter min mening, jeg sad ved ringside, bokset periodevis med hovedet under armen. Der var der nogen, der tvivlede på ham. Men han kommer igen. Han har det, der skal til for at komme igen. Og der er stadig et par store kampe i Mikkel Kessler, eller tre eller fire. Det har vi også brug for, hvis vi skal have Patrick Nielsen til at vokse op i verdensklasse. Patrick er ikke klar til at overtage tronen endnu. Ved det næste Fight Night-stævne den 2. juni i Herning, der ser vi, hvor langt Mads Larsen er fremme med sit comeback. Og Jes Andreasen er klar med Mikkel Kessler. Lad os høre, Jes. Værsgo. Per Parken, vinderen på en fantastisk knockdown i tredje runde, Mikkel Kessler. Mikkel, tillykke med det. Mange tak, mange tak. Det er i fire runde. Hvad betyder brølet her bag dig? Hvad betyder brølet her bag dig? Ja, men de er jo med mig altid, og det betyder alt for mig. Jeg kan jo, altså 50% af mine, af det, jeg laver i dag, det er på grund af publikum. Jeg kan ikke skuffe dem. Som sagt, jeg har aldrig tabt på hjemmebane, vel? Og det kommer heller aldrig til. Jeg har aldrig til at tabe mere. Mikkel, fortæl om det, der sker i tredje omgang, da du får green ned. Det er jo en fuldstændig vanvittig knockdown. Jamen, jeg har prøvet min venstre hook lidt i kampen, ikke så mange gange. Men jeg kan godt se, at jeg havde ramt ham lidt. Man kan ikke kalde det held, men jeg satte på selvfølgelig venstre hooket, og nogle gange så rammer det, men jeg havde ham allerede. Ramte ham et par gange i omgangen før, mener jeg, hvor det rammer to gange med venstre hook. Så det er bare et spørgsmål om tid, så skal det nok komme. Og det var altså fjerde omgang, du fik ham med. Jamen, så fjerde. Skidt med det. Ja, det kan jeg ikke koncentrere mig. Men Mikkel, er det ikke et af de reneste slag, du nogensinde har ramt med? Ja, helt sikkert. Han var meget høj, og han trak hovedet langt tilbage, og derfor så satte jeg venstre svinget lidt længere tilbage for at ramme ham, og det var perfekt. Vi kan se den her op, Mikkel, op på storskærmen. Prøv at fortæl. Jamen altså, jeg går og venter, kan du se, og den er længere. Det går, det er perfekt jo. Jeg slår længere, du kan se min venstre ud, jeg slår længere frem. Han går lidt tilbage med hovedet, men jeg er armen længere fremme. Det der, det svarer til at trykke sådan en lille legetøjsmand i bunden. Han synker simpelthen sammen. Hvordan har du det, når du ser ham gå fuldstændig bevidstløs ned? Jamen, altså mange gange så kan en bokser godt falde ned, men alligevel komme op igen. Så derfor kan jeg jo godt se, at han blev liggende i 2-3 sekunder, så kunne jeg godt se, at jeg havde vundet kampen. Det var dejligt. Du var ikke i tvivl? Nej, det var jeg ikke. Men med den her opbakning herinde, det ikke er, så kan man da ikke tabe. Mikkel, i første omgang, der er du selv nede og rulle på gulvet. Hvad er der sker der? Jamen, jeg tror, han snitter mig lidt, men jeg falder over min ben jo. Og så får du mere og mere fat på ham i anden og tredje omgang, indtil han går ned i flere. Var det planen at komme så hurtigt ind på ham? Ja, det er altså både og. Han starter rigtig godt, og han har en rigtig god venstre. Jeg lige skulle arbejde lidt med. Og jeg kunne godt se, at det bare ikke fortsætter sådan. Jeg blev nødt til at lave nogle andre ting. Jeg blev nødt til at flytte hovedet lidt mere, så han ikke rigtig troede på det. Og derfor jeg ramte ham rigtig meget dybt med min venstre. Og det tog pusen fra ham. Også med min lige højre. Mikkel, fuldstændig perfekt dag på kontoret. Nu står du så med silverbæltet her om maven. Ja. Hvad skal du bruge det til? Jeg skal jo videre. Når man har været skadet, så ryger man jo lidt ned på ranglisterne. Som jeg ikke har tabt, siden jeg var verdensmester i WBC. Men skaderne, de koster nogle gange, og det er bare med at komme tilbage. Og jeg kommer rigtig godt tilbage i dag, og det er også på grund af, at det er dejligt publikum, jeg har med mig. Mikkel, den næste kamp, hvad er din drøm? Hvem vil du gerne møde? Der er folk, der snakker om Frotch, og der er mange andre amerikanere og englænder i spil. Jamen, de kan jo bare komme. Jeg er klar. Og så til sidst, champ Kessler. Hvordan skal du fejre denne her gigantiske knockout-sejr i aften? Det skal lige gå op for mig først i hvert fald. Og så tage an på, Lions and Barrels her i parken. Og så tage an og feste med mine fans. Den har du så ærligt fortjent. Mine damer og herrer, Mikkel Kessler. Mange tak. Tillykke, din dejlige dreng.
Mens Mikkel bliver fejret, bevæger mig over til Alan Green. Green, not a very nice knockdown. How are you? I'm fine. You know, I just fighting fights like this. You know, I got to stay closer to my natural weight. I can't keep doing this, man. You know. I can see on your eyes that you still have a little problem. So how are you feeling? I'm fine. I mean, I'm just swollen. I don't have a problem. I'm fine. Can you tell us what happened? Because you didn't see his left jab. I don't remember much. I remember getting hit with a left hook, I think it was. Yeah, I don't remember much. I know he hit me with a left hook. That's about it. But, you know, I got to stick to... What weight was this fight at? 72. Yeah, I just got to stick to my natural weight class, man. I can't, you know. Of course, you're very disappointed now. What will you say to Mikkel, the man who defeated you tonight? I just say, you know, he's a good fighter. You know what I mean? I came over here to his home turf. I fought him on his terms, you know, a little outside of my weight class. He won. He looked good. He caught me with a good shot, and that's that. Okay, Alan Green, thank you for coming to Copenhagen. Nice meeting you. Mine damer og herrer, Mikkel Kessler med bæltet. Tusind tak, fordi I kiggede herind og støttede Danmarks og en af verdens bedste boksere. Tak til Parken. Og med de ord for Jes Dorf, ja, der kan vi sige tak for en stor boksaften. Og Mikkel Kessler er tilbage på den absolute verdensarena, som vi vil se. Sølv verdensmester med alle de muligheder, der ligger foran. Skal vi nævne den kanadiske verdensmester Lucian Bude? Skal vi nævne Chad Dawson? Skal vi for den sags skyld nævne den gamle legende Bernard Hopkins, som jeg håber ikke, at det bliver. Han er en dirty fighter, farlig for alle, og der er masser af muligheder derude. Det har været en festlig aften, både med topboksning og med en fantastisk Champions League fodboldkamp, og med de ord, der siger Claus Borger, tak her fra Parken i København.